alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller vi Gorilla Tag med Carl Emil. Carl, til det der væk. Carl, til I'm far away. Jeg lovede jer, der vil komme en video med, at jeg spillede med Carl Emil og Harry, men det bliver kun lige til Carl Emil i dag, desværre. Men bare lad os komme i gang. I tog rigtig godt imod vores sidste video, hvor vi spillede med Carl Emil og Harry. Den fik 30 visninger. Nice. Mega nice. Så tusind tak for det. Det gjorde mig bare rigtig glad. Men kom med. Kom med. Hvad skal vi egentlig? Det ved jeg ikke. Lad til. Okay. Og du er? Jamen, det er godt set. Men lad os lige... Kan du ikke lige prøve at ringe over til Harry over telefonen lige? Jamen, var det ikke et med, at han skulle til Speedway? Nej. Nå. Jeg har bare hørt et eller andet. Vent lidt. Hej Siri. FaceTime mor. Hedder han seriøst mor ved dig stadigvæk? Ja, han hedder mor smiley smiley smiley. Hey. Hi. Do you wanna play minigames? Hey Siri. Hey Siri. Ring til mor. Det der FaceTime noget på Apple, det er jo bare retarded. Det er det så ikke ved mig. Hallo? Skal vi spille... Ikke Fortnite, hvad fuck? Skal vi spille Gorilla? Nej. Aww. Sis. Oh, I dropped my control. You drop... Do you... I drop my controller. Freja. Hvad? Hvis man synes det her ikke... Freja, prøv lige at stoppe der. Hvis du synes det her, der ser mærkeligt ud. Ikke gør det det? Ja. Så prøv at se det her. Oh my god. Carl, lad os gå ind i labyrinten. Vi er inde. Jeg kommer... Okay. Det her, det er simpelthen labyrinten. Ej, jeg er så stolt. Ej. Nej. Jeg slog min... Ej, prøv at se, jeg er helt lille. Freja kan ikke lide Monster. Nej, det kan jeg ikke. Og jeg er Monster. Se Freja, jeg er Monster. Ej, du er forfærdelig, Karen. Du skal lige se, hvor monsteret kommer hen. Bare fortsæt herhen. Ej, jeg kan bare... Nej, gå den anden vej, anden vej. Jeg kommer med ned. Det der, det kunne jeg faktisk ikke lide. Hvor er du? Ufo. Ui! Kommer det? Det ved jeg ikke. Jeg kan bare høre de der... Det gør de ikke. I'm cursed! Ej, nu skal jeg... Hvad? I'm cursed. Jamen, jeg sidder fast. Skal vi gå videre og så bare dø? Hvorfor tog du mig? Carl, kom nu. Det er nøjeren at gå Kom sådan. så her. Carl, nu sidder jeg fast. Det kan jeg faktisk ikke lide. Der var den. Døde du? Ja. Yeah. Okay, så dør jeg også lige. Hvordan døde du ikke? Der døde du. Der var du. Kom. Hvad er det, Freja? Der er ild. Jeg er efter dig. Nej, det er ikke det, der kom ild dernede. Under mappen. Ej, nu sidder jeg stokt. Nej. Nej. Tryk på den knuckles-knap.
Nå, men jeg er kommet ud. Hvordan seriøst? Jeg vil gerne vide, hvordan du gør. Hvordan jeg forestiller mig at cursed arm, de er meget nemme. Jeg er lille, Karl. I know. Jeg laver Okay, vi skal se, hvor langt vi kan komme med at være så lille. Hvordan kom du ud? Se. Du var så sygt stor. Nej, jeg faldt ned. Okay, jeg følger dig. Nej, sig hvis det kommer monster. Der kommer monster rundt om hjørnet. Høj! Nej. I drop my controller. Lad os gå til ice. Kom, lad os gå til ice. I am cursed. Nej. I am cursed. I'm a big cursed. Ej, nu sidder jeg fast. Open your door. Kom, let's go to ice. Og ikke beach. Nej, det synes jeg bare ikke er særlig lækkert. Hvorfor? Fordi jeg kan aldrig komme tilbage. No. Hvor er du på vej hen, Karl? Secret tunnel! Au. Hvor er du henne? Hernede. Hvad skal vi? Vi skal... Nøj! Jeg landede om bag ved igloen. Åh nej, nu faldt jeg ned i den der. Hej Freja. Vent lige, Karl. Nej. Nå, vi ses dernede, vel? Og faldt du? Freja, jeg kigger på rutsjebanen. Jeg kan ikke se noget. Hvad? Ja. What do you mean, du kan ikke se noget? Ja, jeg kan ikke se noget på rutsjebanen, vel? Jamen, du ved nede ved den der ende af der forhindringsbanen. Det der. Nå, der. Jeg står dernede. Ui! Ej, jeg faldt. Men vi vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I gad at stå med. Jubi! Hey, jeg completed den. Nej, det var mig. Var det? Ja. Så du mig løbe forbi dig? Ja. Men tusind Skal tak, de fordi I gad at stå med. Tusind tak, fordi I gad at stå med. Adios.